Ça c'est quand même. Yo, ça c'est là dit tenir hier fast. Sådan noget før, så jeg har lidt øvelse i det. Nå, det der med det rolige og det stille. Nå. Ved du hvad, nu vil jeg foreslå, at du tager denne her, og så finder du der nogle ofre. Værsgo her. Tak skal du have. Jo, så sætter jeg lige den her først. Og så bliver den nok varm på et tidspunkt, så går vi herned af mod kameraet. Så bliver den nok lidt panikslagen. Og så finder vi lige Thomas her. Så skal jeg foran kameraet. Vi skal jo herop, for at se os. Ja, nu bliver vi nødt til at bevæge os op igen på kameraet. Der er ingen, der drejer sig. Skal vi gå op igen? Det er næsten ligesom at gå op ad kirkegulvet, det her med, når man skal giftes her. Ja, og her står vi sammen med Thomas, min navnebror. Ja, og det er så dig, der skal arrangere, medarrangere næsten, kan man sige, julefrokosten i dag. Nej. Nej. Nå, hvem er det så, der skal holde den? Det er Israelklubben, da jeg er ikke medlem af Israelklubben mere. Jeg er blevet for gammel, så er det ikke mig, der er medarrangør. Skal det også holdes op i Israelklubben? Nej, det skal holdes hjemme hos min mor og far og jeg. Ja. hvem kommer så med? Er det kun den, der arbejder der? Nej, det er også, hvad er det, det er også, hvad kalder man det, påhæng? Altså varaner og sådan noget. Hvad er varaner? Ja, det er blandt andet Karina og Pia og... Det er varanerne. Okay, så får du lige rummen her. Okay. Jeg skal lige prøve at forstå, at der er nogen, der har lyst til at være en frivillig til at blive interviewet. For det er lidt svært at stille interviewspørgsmål til sig selv, og så også selv skulle svare. Nå, men kan jeg måske få en af dem, der står dernede og snakker til at komme herop? Hvad med lige nogen kunne tænke sig at komme herop og snakke lidt? Jeg skal nok spørge dig om noget. Kom her. Det er brudgommen, der venter på bruden. Der er noget, det ved jeg. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at være interviewer før. Jeg har kun prøvet at blive interviewet. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal spørge om. Nu har vi jo trådt rundt i den der julefrokost i, jeg ved ikke hvor lang tid altså. Ja, men jeg kan starte om, hvem er, lige kan du svare mig på, hvem er de to kamerafolk der er din påhæng? Så det er ham der, der står i midten. Og så den anden en, det er Gunnits påhæng. Nå, det er de bare to skægge, så jeg var lidt i tvivl. Nej, men jeg kan alligevel gerne min. Jeg synes, jeg har stået her længe nok, faktisk, og jeg kan rigtig finde noget at spørge, så hvis Lilian hun må få mikrofonen, prøv at finde noget. Nej. Nå, okay, nu skal jeg få nogen til at komme ud. Hvis I ikke kommer, så synger jeg en sang. Og det skal I jo ønske. Nå, ej, så er den galt. Hvordan er det at være i natklub? Det er enormt lækkert. Det er det virkelig, altså. Det... Som ungt menneske, så er det dejligt. Ja, det er det. Får så... du noget ud af det? Ja, jeg har lært en masse nye spil. Ja. Hvilken baggrund har du for at være i natklub? Du skal ikke høre efter sådan nogen. Nej, jeg hører ikke efter. Min baggrund, jeg er ikke ligefrem uddannet pædagog, men jeg har jo gået på gymnasiet. Har du det? Ja, og der lærer man også at spille spil og sådan noget, og det er altid. Hvilke gymnasium har du gået på? Jeg går på Ishøj. Hvornår går du ud? Det gjorde jeg her i sommer. Nå, du var blandt en af dem der, ja, der var halvfugle og... Ja, ja. Hvad så, du skal da ikke blive deroppe med en studentereksamen? Nej, det skal jeg vel egentlig ikke. Nej, det skal jeg ikke, nej. Og hvad skal du så? Så vil jeg gerne ind og læse på Handelshøjskolen, men det kan jeg først til efteråret. Hvorfor? For de begynder ikke før. Jamen, de begyndte her til efteråret.
Nå jo, men der var jeg sådan set ikke hjemme og sådan noget i Frankrig, og det kunne jeg ikke lide. Så jeg... Hvor var du henne i Frankrig? Jeg var i Paris. Hvor i Paris? Ja, hvor? Det var noget med det 9. arrondissement og sådan noget, og det var ikke så skægt. Du var ikke oppe på Champsen? Jo, det var jeg da, når jeg havde fri. Jo. For Libertien? Nej, der tror jeg ikke. Lido? Ja, nej, der har jeg bestemt. Moulin Rouge? Ja, der var jeg. Du boede til Moulin Rouge? Ja, og der var mange mennesker og sådan noget, bare ben og sådan noget. Det var vist meget interessant. Jeg var ikke derinde, det nåede jeg altså, men jeg kørte der forbi. Nå, var du oppe i Sacré-Cœur-kirken? Ja. Og på pladsen foran for at se alle malerne? Jo. Har du siddet fast i metroen? Ja, mange gange. Nå. Har du været på Versailles? Nej, det nåede jeg heller ikke. Der går jeg lidt uden, er ikke tog nede fra... Ja, det gør der. Nå, det har jeg ikke fået billetter til, så det nåede jeg ikke. Nå. Det var da meget hyggeligt. Ja. Var du ude at sejle på scenen? Ja. Det nåede jeg også. Om aftenen på, med de udmærkede turistbåde? Ja, og lys på og sådan noget. Jo. Og fik en god middag? Nej, det var ikke en af de både. Det var for dyrt til min au pair løn. Det nåede jeg ikke. Har du været oppe i Eiffeltårnet? Nej, det var det mest pinlige. Det nåede jeg aldrig, for det havde jeg ikke råd til. Jamen, det koster jo ikke ret meget, hvis man går op. Nej, det er rigtigt nok. Men alligevel, så synes jeg havde lyst til elevatoren, men det havde jeg altså ikke råd til. Og så var der så mange mennesker, så jeg kunne slet ikke komme op. Der var ikke noget at gøre der. Hvad er din bedste oplevelse for Paris? Det var da jeg tog hjem. Vil det sige, at du ikke mødte nogen mennesker? Sådan? Jo, du kunne dig med. Jo, jeg mødte en masse danske mennesker dernede, og de var søde nok. Jamen, du tog ikke dernede for at tale med danskere? Nej, men jeg kunne ikke lide franskmændene, så derfor så blev jeg nødt til at tale med danskere. Var de for nærgående? Ja, de var rædselsfulde. De troede, de var Guds gave til kvinderne, det kunne jeg ikke lide. Men er de ikke det? Nej, det synes jeg ikke. Det kan da ikke være rigtigt. Det er interview færdig. Thomas, kom her. Ja, men altså, det er for sådan, ja, vi skal lige altså. Nu har jeg været i Paris nogle gange, ikke? Ja. Og jeg har da haft det meget hyggeligt i Paris. Jo, men jeg havde det også meget hyggeligt. Men jeg havde det ikke så hyggeligt hos den familie, jeg var hos, for de var ikke så søde. Nå, se, det var en helt anden ting. Men har man ikke fri, når man er dernede sådan? Jo, når det passer dem, så får du det at vide 10 minutter før. Og så må du gå? Så må jeg gå. Så jeg ikke ønskede mere. Så må man gå. Jamen, hvordan skal det forstås, ikke ønsket? Jamen, så har de ikke brug for dig mere, og så siger de til dig, at de har ikke brug for dig, så synes de, du skal gå. Og så må du finde et på et eller andet at lave. Nå, jamen det lyder jo kedeligt. Det lyder røvkedeligt. Yeah. Ja, så vil jeg meget gerne have lov til at tale med den dame, der står der i det sorte. Hvad med at komme en tur herop i den varme stol? For det er da meget hyggeligt. Hvor har jeg set dig hen før? Det ved jeg ikke. Jeg har gået på samme gymnasium som din søn. Så bor jeg også i nærheden af dig. Nå, der er sgu noget, jeg ikke har lagt mærke til, kan jeg mærke. Det skulle godt være. Ja, men hvordan, hvilken forbindelse har du til Israel-klub? Israel-klub? Nå ja, der gør jeg rent op. Nå, og hvad laver du ellers? Ellers, altså til hverdag? Der ja, du gør vel rent til hverdag? Ja, det udover at gøre rent, ja. Udover at gøre rent, der går jeg ind på tandplejeskolen. Tandplejeskolen, det vil altså sige, er det der, hvor man bliver tandplejer eller tandlæge? Tandplejer bliver man derinde. Hvad vil det sige at være tandplejer? Det vil sige, at man altså plejer tænderne, ikke? Alt det, man laver alt andet end at lave indgreb i tænderne. Altså det forebyggende arbejde? Ja, faktisk. Profylaksis? Ja, også det. Godt. Hvor lang tid var den udstændelse? 2 år. Og hvad så? Jamen, så skal jeg ud og finde mig et arbejde, håber jeg på. Er det godt lønnet? Ja, det er sådan rimeligt, tror jeg. Hvad er rimeligt? Jamen, det ved jeg jo ikke, hvad det er til den tid. Nu må vi... Det har du ikke undersøgt? Jo, det har jeg, men altså... Det kommer an på, hvor man er ansat, om man er ansat kommunalt eller i privat, ikke? Jamen, hvis du nu er ansat kommunalt, hvor meget er det så? Kommunalt, så ligger det omkring 15.000 eller sådan noget. Er det en god løn? Nej, altså, det er da sådan rimeligt, at en 2-årig uddannelse, synes jeg. 15.000. Så er der 7.500 tilbage, når skattefar har været der. Ej, lidt mere. Men jeg kan ikke engang dø for, jo. Jeg kan sagtens dø for 7.500. Ja, men det lyder meget godt. Nu synes jeg, du skulle, da du har gået i den der udmærkede skole derovre, så synes jeg, du skulle overtage den her, fordi så har du lært noget om det, der hedder video. Kan jeg forstå, du har haft videokursus derovre, ikke? Det har jeg. Nemlig, værsgo. Tusind tak. Så mangler jeg bare en at få at interviewe. Så skulle jeg måske lige have, jeg ved ikke, hvad den herre med skægget hedder der. Ja. Claus? Claus, eller hvad sagde du, det hed?
Clausen, Dag Clausen. Goddag, goddag. Seriøst? Ja, det er det. Det kan du tro, det er. I hvilken sammenhæng er du med til den her julefrokost? Jeg fandt en indbydelse nede på stranden. Det skulle noget lignende mit. Så ja, ja. Ej, hvem hører du til, må jeg høre? Hvem hører til? Der er lige været valg, er det du mener? Ja, nej. Hvem hører du til? Er der nogen af dem, der står der? Nej, det er der ikke. Jeg er blevet inviteret af Gunning. Nej, det må vi nok sige. Ja. Noget mere interessant. Ja, hvad skal jeg spørge dig om? Hvad laver du til daglig? Ingenting. Det er for bistandshjælp. Ja, det kan jeg godt. Det er der også fremtid i, ikke? Jo. Ja. Det er der 300.000, der gør eller sådan noget. Ah, det er nok lidt i overkant. Det gør kun en halvdel af det. Ja. Jeg ved altså ikke, hvad jeg spørger dig om. Hvor du købte pæne slips hen? Det hedder som urtekrammeren hernede. Nå. Jeg tror, vi skal finde os en anden interviewer, ja. En anden interviewer? Det kunne være, jeg ved ikke, om du har nogle forslag. Forudsætninger for at overtage mikrofonen her og finde dig en anden. Det har jeg sgu godt nok ikke. Nej, men så er det på tide, du prøver det, er det, ikke? Okay. Ja. Kan vi lige få nogle levende billeder herude? Er der nogen store chancer om herude? Hallo? Der var nogen, der så her, hvis du kom herude. En valgtale? Hold da kæft. Er der ikke nogen, der har købt en blomkugle? Kan vi ikke få noget herude? Hallo? Prøv at høre dig. Jarl har ikke prøvet. Har vi ikke nogen derude? Ja, han har lige fået en autograf frem, han sidder og spiller hen over en krog. Hallo, kom nu med nogen, der vil have lyst til at være med i fjernsynets udsendelse. Kan vi ikke få dig op for her op? Har vi ikke en Ahmed derude? Har ikke nogen, der har købt 2 flasker blomkål? Der er ikke nogen, der vil hoppe på. Rart Ishøj, god aften. Vi har lysoversigter. Kan vi ikke få nogen herude? Det er pinligt at stå med sådan en mikrofon her. Ja, det synes vi ikke, vi Det er godt, det er derovre, der er tæt. Det er kors i røven. Kom nu ud og være med her. Det her, det er pinligt. Finn, vil du over til mikrofonen? Så skal jeg gå ud og hente nogen derinde. Hvad vil du spørge om? Jeg vil spørge meget klokken her. Ja. Vi skal jo snart ind og spise et sted. Vi skulle har du tjek på sildene? Ja, ja, den de er varme. Eller er de gået i fisk? Den er 20 minutter over 6. Ja, og vi skulle være der klokken 6:30. Ja, sådan cirka. Cirka? Cirka. Aha, det gør meget. Hav, mor. Mor. Man må ikke vinke på fjernsynet. Det må du endelig ikke gøre. Nå, Finn, hvad har du nogle gode forslag, hvad vi skal finde på i aften? Ja, det har jeg da, men jeg siger det ikke, det skal være en overraskelse. Nå, det er ligesom juleaften. Det er små gaver. Små gaver og sådan noget der måske. Eller flasker, måske. Ja, det tror jeg nok, det kommer til. Ah, det lyder helt fint. Så må vi hellere finde noget, for vi kan give tøj på. Nu finder vi en nyt offer. Jeg går ud og finder en nyt offer. Du overtager mikrofonen, ikke Finn? Jo, det er godt. Tak. Jo, det gør jeg. Nu er der ikke noget bedre for at stakkes menneske der. Og klokken, den er 18:21. Så jeg ved ikke, om vi skulle prøve at samle os, så vi kan komme videre i vores program. Jeg ved ikke, om man kan man finde ud af det derinde i det der producerrum. Det, jeg synes, at der er livaktivitet sådan, med hensyn til, hvad man skal og hvad man ikke skal.
Så, men bare, skal vi se nu. Nu er Finn gået. Ja, det er ligesom en app, man står her. Finn, kom tilbage. Står man bare her og rødme, ikke? Gunil, kom nu. Hjælp! Er det ikke nogen, der ikke har fået tur endnu? Nej, vi har det. De har 10 dage, der ikke tør at komme ud. De har tid, ikke? Hvad så med de andre dame? Tone? Tone, kom lige her. Tone! Tone, kom lige her. Kom lige, Tone. Hvad? Kan du ikke, at du lige skal tage over? Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige. Okay, så hold det lige. Vend lige lidt. I kommer tilbage. Hold lige. Ja. Hey, kom lige. Det har Finn lige gjort med mig. Hold det bare. Hvad er det? Hvem skal jeg? Skal han i nærbilledet? Jeg vil godt have Lea ind. Lea og Lone. Lea og Luna! Hvordan kan man se, om der er kamera der? Hey, Peter, hvordan kan man se, hvad kamera der er? Den er lyser. Så vil sige, du? Aha. Hvad skal jeg nu sige? Åh ja. Åh ja. Lea, hvor er I næste kanal? Lea? Jo. Kom nu. Gunnhild. Hvad? Hvad? Jeg kan ikke nogen sang. Ja, vi skal da komme ud. Vi skal synge sang. Høj for træets grønne trop. Goddag. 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 Hej hej. Der. Ja. Hvor lyser oven i toppen, så Henrik, det er os. Hvad skal vi synge for? Jeg skal synge. Jeg kan ikke nå helt derop. Jeg er vant til den lille størrelse. Ja. Skal vi synge? Hvad skal vi synge? Nu er det jul igen. Og så skal jeg... Nej, du må heller ind til jul. Spørg mig hen om et eller andet. Det er det, der er. Jeg ved sgu da. Goddag. Jeg har ikke prøvet en tilhøjelse, jeg ved ikke, hvordan jeg skal tage. Hvis du ved det her, ikke? Det gør vi begge to. Det gør vi. Skal vi bare synge sig? Jeg skal synge. Hvis det er en sort dame, der taler, så er det hende, der kører. Så er det hende, der er på. Og hvis det er hende, der taler piger, så er det hende, der taler. Det er lige, hvordan man... Det er det, der hedder tværsudvikling. Det er selvfølgelig, det siger noget fornuft. Nej, jamen så er der ikke andet. Sæt dem i gang. Skål. Så du har lavet et hurtigt interview. Ja. Vi synger en sang. Okay. Okay, det synger en sang. Højt for træets grønne tårer. Det glansen. Spillemand, spil løs.
Tyskland. Så. Ja, læg nu smuk din hånd i min, ikke røbe den musik. Først skal træet vises, siden skal det spises. Ja. Slut. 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 Kort. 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 Ej, jeg vil ikke snakke mere. Så når de alle sammen kommer i luften på en gang, så kommer der ikke en solstråle ned til jorden. Så siger russerne, det er da ikke noget, som de siger i Rusland. Det er da ikke noget. Vi har så mange skive, når vi sender hele flåden til søs, så er der ikke plads til en gummibåd på de syv verdenshave. Så siger danskerne, det er da ikke noget, som de siger. Jeg kender en mand i Næstved, han har en tidsmand på 80 cm. Ja, siger de så, det. Det var sgu svært at slå. Så siger amerikaner, okay, han må da indrømme, at der kom jo nok lidt lys ned til jorden alligevel, når alle de her jætter og de fløj rundt. Og Rusland, han siger, at der er muligvis plads til en storbåtsfærge eller to, når alle de her flådeskibe er ude at sejle. Og så siger danskeren, ja, ham der med den her tidsmand på 4 cm, han bor altså lidt uden for Næstved. Er der andre, der vil? Hvad mener du altså at blive valgt her? Det er fantastisk. Det hjælper mig ikke noget. Det hjælper mig ikke. Hallo? Jeg synger en sang på min på mit nationalsprog. Hans bror sagde sig til sin kone en dag, vil du syge mig en lappe på min bogsebag, ud igen den dag, ud igen den dag.